God aften. Mit navn er Lennart, og jeg skal være jeres tjener i aften. Jesper Jensen. Tak skal du have. Det er renovation. Jesper Jensen. Jesper, kom herop. Executive Key Account Manager. Så må I andre også her komme lidt ind i kampen, ikke? Vi kan ikke bare kalde det det, det er. Hørende sælger. Jesper, du sidder og venter med det der ind, så de andre kommer. Hey. Jeg spørger mig, hvor kommer frem der? Nu kan jeg sgu ned og ændre noget tranvær. Du har kørt spirituskørsel, og hvis du ikke ønsker at tage imod vores tilbud om samfundstjeneste, så er der et alternativ. Det er fængsel. Simon, kender du ikke klokken, eller hvad? Jeg skal ikke være en af de der blå mænd, der render rundt i kedeldragt og flytter på andre for at slå. De er ikke blå. De er orange. Og tro mig, jeg holder øje med dig. Det går ligesom ikke uden det kørekort. Altså, jeg har allerede snakket med en kørelærer. Ja, han viser mig helt op på 54 køretimer nu. Lyder dyrt. Vi har fundet en løsning, hvor hun betaler med naturalier. Jeg kalder det dytterbot. Det derovre, det er Lotte Markmann. Operation Lækre Kællinger er midlertid sat i bero. Herovre har vi Dion! Dion, du fortsætter, hvor du slap. Så jeg skal bare holde pause. Hold nu kæft, Dion. Volkswagen! Hvad fanden laver du? Kan du ikke lege, når vi ser en boble, så må man slå den anden op. Volkswagen. Det er måske lidt usundt, det der. Ja, det er faktisk rigtig nok. Du drikker light. Har du husket maskepunen? Ja, hvis du holder begge øjne på vejen, så kigger jeg på damer. Okay. Er det noget, man kan få en forklaring på, Jesper? Jamen, jeg skal ikke noget i aften. Jeg mister fuldstændig fokus. Dag, dag. Hey! Står jeg med strikketøj lige nu? Mandens pik er hans herskefærd. Kan mig! Der var en boble, jo. Du er sindssyg i hovedet, altså. Slap dig af, altså. Der skete jo ikke noget. Nej,